Hej og velkommen til den her video om at uploade et foto af dig selv i Jets Learning. Jeg vil nu vise dig, hvordan du kan lægge et foto af dig selv ind i Jets Learning. Det betyder, at når du deltager i en online forum til debat og andre steder, så vil dit billede blive vist der, hvor dit navn står. Jeg går herop på navnet, når jeg er logget ind i Jets Learning. Så går jeg ned under det, der hedder dine indstillinger, der ligger hernede. Og nede under dine indstillinger er der noget, der hedder Rediger oplysninger. Hernede kan jeg tilføje et billede, så jeg siger tilføj billede, klikker på linket her. Siger gennemse, fordi jeg har det nede på min computer. Og på desktoppen havde jeg faktisk et billede, som jeg har kaldt for Ego her. Et lønning spørger, om jeg lige vil tilrette det lidt i beskæringen. Det vil jeg da gerne. Så det gør jeg. Vi gør lige sådan her, det passer sikkert nogenlunde, og så siger jeg gem. Sådan der. Til sidst gemmer jeg hernede. Og når jeg opdaterer og refresher skærmen her, så vil I se, at mit billede er kommet ind herover. Det betyder, at når jeg er inde i mit fag og deltager herinde, og i øvrigt laver ting, der vil I kunne se her, at når jeg skriver en opdatering herinde på oversigten, på bulleting, så vil eleverne også kunne se mit billede ved mit navn. Tak fordi du kiggede med på vores video.